Hej, jeg har min ven Jilal på besøg. Velkommen, ja, Jilal. Jo tak. Jilal, han tror ikke helt på, at de chilier, jeg spiser i mine videoer, de er rigtige chilier, så jeg har inviteret ham til at spise chili med mig. Og vi har udvalgt 2 chilier her, som kan se her. Jilal får lov til at vælge en af dem, så spiser vi en hver. Og ser, hvordan det går. Hvad synes du? Du bestemmer selv, om du vil have en rød eller grøn. Hvad skal du vælge, Jilal? Jamen, den røde, den virker lidt båd, eller? Lad os dyppe den med vand. Ja. Og så tager vi det helt på en gang. Er det Fordi, nej, det er ren vand, det her. Ja. Jamen, velkommen. Jamen, jo tak. Ja. Værsgo. Velkommen. Ja. Ja, god. Den er god. Har du det? Jeg synes, du er blevet lidt rød. Det er meget normalt. Så, hvordan føles det? Kan du lide det? Det er lidt godt. Kan man se det Ja. allerede? Prøv at se på mig. Brænder det i halsen? Hvor er det hele, mand? Vil du have en mere? Hvad laver du? Mener du det? Hvad så? Sygt, mand. Hvad så? Ja, det er altså ikke så slemt. Som I kan se, blev Jilal nødt til at spille død igen. Jeg synes, det smager. Den er dejlig. Jilal, han har så fået en lille mandarin, han kunne gøre sig glad på efterfølgende. Nu får han lidt mere. Nej, det er fint. Jeg har det helt udmærket. Spytter du det helt ud? Ja, det. Se. Så nu ved i hvert fald Jilal, at det er rigtig chili, jeg spiser. Jeg håber, at I nød optagelsen. Jeg siger tak for i dag. Hej hej.